Mit projekt handler om lydfrekvenser og om, hvorvidt lydfrekvenser kan påvirke bakteriers vækst. Jeg hedder Nana, og jeg går i 1.G her på EU Gymnasium, og jeg elsker at forske i bakterier. Min idé kommer fra en dokumentar, som jeg så, som handlede om planter og hvordan de kommunikerede. Og i den dokumentar fandt de ligesom ud af, at planters vækst kunne afhænge af musik. Og derfor tænkte jeg, om jeg kunne ligesom føre det over til bakterier, om bakteriers vækst skulle blive påvirket af lydfrekvenser. Her kan I se min forsøgsopstilling. Herinde i har jeg en petriskål, og så er der en højtaler herover. Og højtaleren den udsætter så den her petriskål for lydfrekvenser via den her frekvensgenerator her. Så lukker jeg så kassen, og så udsætter jeg petriskålen for lydfrekvenser i cirka 48 timer, og så tager jeg den ud igen og ser, hvor mange bakterier der er. Og så har jeg også en kontrolpetriskål, som jeg ikke udsætter for lydfrekvenser, som jeg så også tæller, hvor mange bakterier der er i den. Og så kigger jeg, sådan, hvor stor forskellen på de her to petriskåle er. Det har været mega fedt at være med i Unge Forskere, fordi at jeg synes, det er meget interessant, den her proces med at lave et projekt fra idé til færdigt produkt. Og så synes jeg også, det har været meget interessant, at juryen er interesseret i ens projekt og faktisk læser det igennem. Grunden til, at jeg rigtig godt kan lide naturvidenskab, det er fordi, at jeg synes, det er meget spændende, at der ligesom er så mange ting, man kan interessere sig for. Altså, der er alt fra de her meget små ting som kvarker eller partikler, og så til de meget store ting som planeter eller solformørkelser. Og jeg synes, det er ret interessant, ligesom den her store diversitet i alle de her ting og forskellighed af ting, man kan interessere sig for. Mit bedste råd til en, der gerne vil forske eller være med i Unge Forskere, det er nok, at bare begynd på det. Selvom du måske synes, at det er meget uoverskueligt at forske videre på den her idé, så skal du bare dele den op i sådan små dele, og så lige så stille begynde at komme i mål med den her store idé. Og når du så har den her store idé, så kan du sende den ind til Unge Forskere. Jeg vil rigtig gerne være med i Unge Forskere næste år igen, fordi jeg synes, det er ret spændende ligesom at forske og opsamle viden. Og også fordi Unge Forskere, det er sådan lidt en anderledes konkurrence end alle de andre konkurrencer, fordi den ligesom handler om forskning, og jeg synes, at forskning er ret interessant.